Uddannelsen den foregår over 2 år, hvor jeg så er her i butikken, og så er jeg i skole, hvor vi er der i 14 dage ad gangen. Altså, mit arbejde det er det samme som uddannet, og jeg skal selvfølgelig prøve det hele. En almindelig dag den er meget blandet. Der sker mange forskellige ting. Nogle gange så har vi en stor begravelse, og andre gange så er der meget stille og roligt, hvor vi kun laver buketter, og hvor der er kunderbetjening. Jeg er utrolig glad for, at jeg har taget den her uddannelse. Det er spændende, og der sker noget hele tiden.